Jeg vil snakke lidt om argumentation, påstand, belæg og så de 3 appelformer, logos, patos og ethos. Jeg starter med argumentation. Argumentation er en måde at få din idé ud til folket på en smart måde, sådan at du får deres tillid og sådan at du får din idé igennem. En argumentation består af en påstand og et belæg. En påstand det er din idé helt konkret, uden alle mulige, der er blevet fundet alle mulige smarte ord på. Og belægget det er så der, hvor du kommer med grunden til, at du har din påstand og din idé og din argumentation. Der er 3 forskellige måder, som der hedder appelformerne. Og der er nemlig 3 forskellige måder, så der er den måde på, hvor du kan få ideen ud til folket på. Det hedder logos, patos og ethos. Logos det henvender sig til lytterens fornuft ifølge det, som du fortæller. Derfor så skal det du siger og dine ord skal være meget simple og helt konkrete. For her har vi et eksempel. Der er mange unge, der er begyndt at ryge hash, og det er meget usundt for kroppen, så hash skal blive ulovligt igen. I kan også høre på det, at det er et meget helt konkret sprog med, mange er begyndt at ryge hash, og det er usundt for kroppen. Det ved alle jo, så det er jo logik, som logos betyder. Det andet, det er patos. Patos, det bygger på, at tælleren følelser skal vækkes frem. Altså, at du bruger tællerens følelser til at få din tro. Et eksempel kunne være soldaterne i Afghanistan, fordi de offrer deres liv for, at du skal leve sikkert. Altså, det der med, at de offrer deres liv for dig, det er jo følelser, så du kommer til at tænke på, at de lider hver dag for, at vi kan leve sikkert. Den sidste hedder ethos, og ethos det bygger på at få lytterens tillid ved at danne en tro på, hvad det er, taleren siger. Det fremstår som en troværdig og ærefuld person. For eksempel, jeg behøver ikke at være den eneste, som der støtter et godt formål. Gør som mig, donerer penge til børn til de fattige i Afrika. Igen, jeg står som en, som der har gjort noget godt for folk. Derfor så bliver jeg mere troværdig. Og derfor så vil folk måske også gøre det samme. Det var, hvad vi havde.